God søndag eftermiddag. Klokken 22. Jeg er lige ved at spille det der airline sim. Det er optaget på engelsk. Jeg har budt på nogle fly på en auktion, så nu skal jeg vente en time. Men mit kamera er løbet tør for strøm. Jeg er ved at kigge på de her Anders Sand ekstra hæfter. Jeg har lukket mit altandør og vindue, mens jeg går og snakker, fordi en stemme høj. Nu skinner solen, nu stiger nok op til 28 grader. Nej, det, nu er der ikke så mange til. Nu runger min stemme herinde, fordi der er tomt. Jeg har min stemme er meget kraftig, så min stemme runger nok. Men jeg er ved at gøre det her færdigt. Jeg bare lige fortsætte med det. Det er ikke så vigtigt. Jo, for mig er det jo vigtigt at få i orden. Det deler for mine ting i orden. Jeg er ved at uploade de andre Anders Sand video her. De er ikke færdige nu. Men der er kommet noget strøm på kameraet. Yes. Husk, jeg er ved at, jeg er ved at tage dubletter fra dem, jeg vil smide ud her til dem her. Det tror jeg da. Så det var dubletterne her. Så det tror jeg, det var sådan, det var. Ja, det var dem her, der skal smides ud. Det her er dubletter, som jeg kan give væk her. Og det her, hvor lige fjerne dem her, det er affaldsbladet. Nej, jeg bliver nødt til at tage de blade fra, jeg ikke vil give væk. Jeg bliver nødt til at smide dem ud, fordi jeg kan begynde at have kassevis af gamle ødelagte blade også. Og så er noget til 75. Faktisk min nummer 1, den har sådan lidt på forsiden. Det kan da godt være, at jeg har en penge her. Så lad os lige se, hvad jeg har. 75 nummer 1 har jeg ikke. 1, 2, 4, 8. Jeg har faktisk kun de 3 her fra 75, så der får jeg altså en masse nye her. Det er så 75 her. Og nummer 1, den havde jeg faktisk ikke. 1 her. Så har jeg nummer 2, 2 og 2. Det var den der, der er sådan lidt, der er sådan noget snask på her. Det er der i en eller anden grund, det er der også på den her. Der er måske sidde, der er nok siddet i land på en gang her. Så lad os tage den fra her. Nummer 3 havde jeg ikke. Dem har jeg så 4 af. Jeg har 4 nummer 3, og så kan jeg sige, den her er der jo står sten på skrevet her. Kan vi tage den fra? Den her er der, ja, den ser sådan luset ud. Den har sådan noget halløj på her. Men ellers er den så set meget pæn. Den her er revet lidt i hjørnet her. Den her har fået fugt. Den har fået fugt. Der er skrevet på den. Der er sådan noget, der er nogle skader på, det har den her ikke. De er alle sammen lidt dårlig stand. Det er sådan lidt, den har været bukket på forsiden her. De er altså, ved du hvad, du ved, bare beholde den her. Nummer 3, så nummer 4, den havde jeg her. 4 har jeg, 2 her. Den jeg har selv her, der er skrevet på og en mulighed, så
Der får jeg nok en pænere ind her. Susen om der er løs side den her. Det kan man se, når noget der stikker ud her. Det er der også. Det er sådan en, jeg ikke har lyst til at give væk. Så er der så set kun den her. Der er også løs side, tror jeg. Så må jeg beholde den. Jeg får holdt den, jeg havde selv her. Nummer 5 havde jeg ikke. 15 havde jeg ikke. 5. Nummer 6 mangler. Så er der 3 nummer 7. Den ene er sådan lidt flækket heroppe i her. Den flækket bunden, det er... Ja, det kan være så den her, jeg beholder her. 7. Nummer 8 har jeg her, en dublet her. Dem har jeg 2 af her. Den her har været bukket på forsiden på den. Tag lige den fra. Den her ser faktisk pæn nok ud. Bare skrevet lidt bagpå, jeg tror bare beholder den jeg har her, 8. Nummer 9 havde jeg ikke her, den 9 havde jeg ikke. Og 10 havde jeg så heller ikke, den var der 3 af. Og 2 af, der er en lille klatte land her. Kan du tage den fra og beholde den her. Og 11 og 12. 11 er der klistermærke på den ene her. Der er noget prismærke, kan du tage den fra. Og så bladbiksen i Helsingør her, kan du tage den fra. Og så nummer 12, den havde jeg heller ikke, så den har fået med trykken bedre komplet. Yes, nummer 1. 1 og 2. 3, 4, 5, 6 mangler. 8, 9, 10. Lad os bare få dem ned i her. Det var så 75. Lad os lige få dem frem med det samme, dem som jeg kan give væk. Altså, den er fin nok. Den har et klistermærke her. Bladbæksen og prismærke, det er fint nok. Den vil jeg godt give væk. Så det er jo meget sjovt, og det er jo bare for en bladbutik, jo. Og det er sådan nogle labels, der jeg vil lave her selv. Så den har kostet 1 krone i gang, og så har de sådan en returpris på 35 øre. Det er, man kan købe 100 for 100 kroner, og så kan man få 35 kroner tilbage. Det var på samme måde, jeg købte dengang i Sydsjælland, der boede min far der. Så fik man, jeg fik måske ikke 5, så fik man måske 25 år tilbage eller sådan noget. Men den vil jeg godt give væk, tror jeg. Så den er pæn nok, lige bortset der er lidt pletter på. Det er sådan mere om, om forsiden omslaget sig fast. Og den ikke er for grim. Ja, den er reddet på bagsiden og en eller anden med den. Jeg tror, jeg tager den fra her. Også reddet heroppe på forsiden. Så den fra. Her er der nogle løse sider i. Jeg tager også den fra. Den her der også, man kan se, der stikker sådan lidt ud, så kan man se, altså det løs. Det er løse sider, det her.
Hvis den har fået fugt. Den har fået fugt, så tag den fra os. Nej, dem jeg giver væk, det gør ikke noget. Der er skrevet lidt og sådan noget. Der går ind på, hvad der står på. Så der bare står navn på, det er fint nok. Der står et eller andet fjolle der, så gider jeg ikke. Yes, den kan vi godt give væk. Det her, det er affaldsbladet. Jeg vil lige gå ind med det samme, for det er så. Så bliver det for forvirrende. Det er dubletter. Jeg må lave en ny en mere dublet. Yes. Vi laver en der, fordi stakken her er ved at blive for stor. Nu lige tage nogle af dem af her. Nej, det må godt være, at den her stak. Nu laver bare en ny en, så. Det er så 76 nu. Det er nummer 1. 1, 2 og 3. 4, 5, 6, 7, 8 har jeg ikke, 9, 10, det er 76, så der får jeg en masse, prøv at se, der er så mange her for 76, så der får jeg nok en komplet overgang her. Der er to dubletter her, nummer 1, den her er sådan en hel, ja, den prøver jeg ikke at kigge, den er, kan jeg godt se, den er ikke, den er sådan slatten. Den har ikke så pæne, specielle pæne, men den sidder fast i ryggen. Jeg tror, der er en løs side af den her. Kan man se, når der stikker noget ud her. Der er der også. Så der var ikke noget. Så nummer 2 har jeg også. Den jeg har en lille plet her. Altså ryggen faktisk er meget fin her. Det var den her, jeg havde 5 af her. Jeg har 6. Jeg har 6 dubletter. Jeg har 7 af den her. Så selvom jeg kan finde en, der er pænere end min her. Der er en lille, lille plet her. De er alle sammen også set. Den her er der reddet forsiden. Altså den er reddet for os, hvis ikke jeg har lyst til at give den væk her, så. Det kigger lige på bagefter, den her har, der er noget heroppe her. Der er ikke reddet, så den kunne jeg måske godt give væk, det tror jeg godt, jeg vil. Men det er ikke det, jeg kigger efter lige nu. Der er en her uden plet på. Men den er sådan flækket i bunden her. Det er den her ikke. Og den er også gået flækket ryggen her. Nej, den her virker lidt krøllet og sådan noget. Det var der så ikke nogen af de her, der var pænere. Og så nummer 3 er der en af her. Jeg skulle lige se, den er faktisk pæn af min egen. Du ser min, der er, den har sådan noget eller andet skade på her. Plus den er reddet her, min der er gået hele stykker. Så den tager vi den anden her. Nummer 3, så har vi nummer 4 min her. Flække en lille smule i bunden her. Der er der to andre 4 her. Den her har sådan noget snavs op i hjørnet, så den kan vi godt tage fra. Så er der den her.
Det er svært at se. Og den har så lidt bukket her nede i hjørnet. Jeg tror bare, jeg beholder den, jeg har der. 4, så er en dublet nummer 5. Jeg tror, der er noget, der er løst i den her. Og den har så noget skade her på.